Godmorgen. Det var sådan som et vækkeur kunne lyde i dag. Men hvordan var vækkeuret for eksempel 4.000 år siden? Følg med, så skal vi prøve at finde ud af det. For mange tusind år siden brugte man solen som vækkeur. Men man brugte også det indre vækkeur, hvor man sådan vågner automatisk, på grund af at man har en følelse af, at det er nu tid til at stå op. Men huler blev til hytter, og man fik brug for at få lyd på vækkeuret. Det var lyden af, at arbejdsdagen begyndte. Hanen den galede, når solen stod op, og så vidste man, at en ny dag skulle til at begynde. Og den her lyd, den udnyttede man i mange tusind år. Senere udviklede man så et ur, hvor man havde 2 krukker, hvor det tog en bestemt tid for vandet at løbe fra den øverste krukke og ned i den nederste. I den nederste krukke kunne man så på indersiden se, hvor lang tid der var gået. Platon han fandt ud af, hvordan man kunne udnytte det her princip. Han lavede en beholder, hvor der dryppede vand ned i, og når den så var fuld, tippede den nogle kugler ud på en blyplade, og det larmede vildt meget. Det var det første vækkeur. Vi er på vej op til Løgumkloster Kirke, hvor vi skal op og snakke med en kirkehistoriker med speciale inden for kirkeklokken. Og nu er vi så på vej op i kirketårnet, og der skal vi have vist os lidt rundt, og vi skal også ringe. Det er for positivt. Det er super, så får vi også dagens mission. Hvor har I tegnhånd til os? Så skal du lige finde ud af, hvor vej du drejer, det giver sig selv. Stil op på foran, sådan her skal du stå. Og se, hvor langt den er med, inden den slår. Det er ikke så langt, vel? Og så er det samme med den ovenpå. Som ringede middelalderens borgere op om morgenen og fortalte dem, at nu var dagen slut igen om aftenen. Og den klokke, den har faktisk overlevet her i Løgumkloster lige siden. Den kunne være blevet støbt om til en krigskanon, men heldigvis så har vi stadigvæk den. Og klokketårnet heroppe, ja, det ringer jo stadigvæk i dag. Solen op, eller det vil sige, den starter dagen kl. 7 og vækker folk. Kloster Efterskole på Kirketårnet 40 minutter over jul. Så hvad blev kirkeklokkerne og kirketårnet egentlig brugt til? Jamen, kirketårnet blev brugt til at advare folk om diverse ting. Og udover det, så blev det brugt til at ringe folk over morgenen og fortælle dem, at nu begyndte arbejdsdagen. Og så ringte de igen om aftenen for at fortælle, at nu slutter arbejdsdagen. Ja. Og de kunne gå i seng. Med kirkeklokkerne virkede det i mange hundrede år, men nu spoler vi lige lidt frem i tiden. Man ved ikke, hvem der lavede de første vækkeur, men de kom frem i 1500-tallet. I 1800-tallet videreudviklede St. Thomas så de her vækkeur. Yes, man, jeg har knækket koden! De første kom til at se sådan her ud. St. Thomas Clock Company fik i 1876 patent på et vækkeur til nattur, og satte kort efter opfindelsen i Næsbro. Natbordsvækkeuret kom til at se sådan her ud. Hvad er forskellen på det mekaniske og det elektromekaniske ur, og hvordan virker det? Ja, det her det er et elektromekanisk ur, fordi det selv trækker sig op og kører batterier. Og det er egentlig forskellen på de her to ure. Altså, et elektromekanisk eller et mekanisk ur skal man selv trække op og køre ind på batterier. Ja. Og sådan, det virker på den måde, at man stiller den lille viser her. Jeg ved ikke, om
Okay. På det klokkeslæt, vil man have uret til at ringe på. Det skal jeg prøve at gøre her. Kan vi for eksempel op til... Ja, og det der så sker, det er, at denne her viser, og de her viser står på det samme tidspunkt, så udløser den her lyd, som er rigtig behagelig om morgenen. Det betyder jo så også, at man kun kan stille den højst 12 timer frem. Ja, man kan ikke. Det digitale ur. Ja, hvordan virker det? Det er på den måde, at man uret husker de tidspunkt, man har stillet vækkeuret til. Og så på samme måde som det mekaniske ur. Og vækkeuret er på samme tid, så ringer vækkeuret. Så det har egentlig den her huskekredsløb, som husker den tid, man har stillet vækkeuret til. Og her kan man så, har man så mulighed for at stille mere end 4 timer sammen. Og man kan også bestemme, om det skal gentages hver dag, og lidt forskelligt, og bestemme lyd og sådan noget. Ja. Nu til dags opfinder man hele tiden nye former for vækkeur. En af de seneste opfindelser er et vækkeur, der en halv time før man skal op, begynder at give svagt lys. Det øges konstant. Lyset vækkeuret udsender lyser på samme måde som solen, og man vågner derfor på en sund og naturlig måde. I dag er der mange mennesker, der bruger deres mobil som vækkeur. Så indstiller de den til at have en eller anden fancy eller rar eller irriterende lyd, og så kommer de op til det. Så ringer den på et bestemt tidspunkt. Men hvordan ved mobilen egentlig, hvad klokken er, og at den skal ringe på det tidspunkt? Det vil jeg gerne lige prøve at forklare. Se, hvis man sender jævnstrøm ind igennem en spole, så får vi et magnetfelt, der går fra nord til syd. Magnetfeltet vil blive ved med at ligge den samme vej. Hvis vi derimod sender vekselstrøm ind i en spole, så skifter strømretningen jo hele tiden. Og dermed skifter nord og syd også, og dermed skifter magnetfeltet også hele tiden retning. Hvis vi så tager og laver en transformator, det vil sige, vi sender vekselstrøm ind i en spole, det laver et magnetfelt, som skiftevis går fra nord til syd. Det magnetfelt rammer en anden spole, hvor der så dannes en elektrisk strøm inde i den spole, fordi en anden elektrisk vekselstrøm, fordi der kommer bevægelse. Den elektriske vekselstrøm, den danner så et nyt magnetfelt, som hele tiden skifter retning. Og hvis vi så havde en ny spole her, ville vi igen kunne lave en ny vekselstrøm. Og på den måde ville det så fortsætte og fortsætte og fortsætte. Og det er sådan, de elektromagnetiske bølger virker. Mobiltelefoner kommunikerer ved hjælp af elektromagnetiske bølger. Først her har vi det elektriske felt, der kommer med den elektriske vekselstrøm, som så er den, der kommer der så de her blå, som er det magnetiske felt. Og de afløser hele tiden hinanden. Hver gang der kommer et elektrisk felt, kommer der automatisk et magnetisk felt. Og hver gang der kommer et magnetisk felt, kommer der automatisk et elektrisk felt. Og på den måde udbredes elektromagnetiske bølger. Elektromagnetiske bølger, det er sådan set både det lys, vi ser, og så det lys, vi ikke ser. Og mobilerne, de kommunikerer ved hjælp af AM. Og AM, det er nogle meget små bølger med meget lille frekvens. Ja. Tak fordi I så med. Nu vil jeg lægge mig til at sove, og så vil jeg sætte alarmen til at vække mig i morgen, når jeg skal vågne. Godnat.